Der ligger slikpapir. Kakao! Undskyld, hvor er loggen? Jeg tager bare min telefon. Lars! Hvor er du? Er du sikker på det? Sig hej. Tidsmand. Nej, se, han laver fandme også nogle der video. Du er grim. Er ham der Lars ikke bare grim? Nej, han er Torben, ikke? Prøv at se, han står og boller i en lygtepæl, altså. Nej, jeg står bare og varmer op. Nej, jeg står bare og leger med ben. Mig varmer ikke op! Au. Lars, hjælp mig. Hjælp mig. Nej. Hjælp mig. Hvorfor? Fordi mig ikke kommer til skade. Hvad laver du i dag? Nej, bro, det her det er ved at knække. Jeg skal holde op. Sig hej til græn med Lars og lamme Ludvig. Du må ikke række fuck din hand, din pik. Lad mig prøve, Lars. Og for helvede. Så lad mig lige prøve. Lars, hvor er du også pæ? Lars, slog du dig? Ja, jeg faldt ned i hullet. Lad mig prøve. Okay. Så skal vi også falde ned i hullet. Ja, der er spyttet. Welcome to the Norwegian. Gå nu væk, Ludvig. Ludvig! Din lille bror er syg i hovedet. Der er sgu en mand, der ligger spæt. Ja, der ligger en frømpe. Kom jeg lige til dem, bare lige et kort sekund. Så var vi over en. Hvad fanden sker der, mand? Det er fandme ikke for rart. Hvad skete der, Lars? Nej, jeg stopper jer lige kraftigt. Hej, og velkommen til den nye video. Jeg håber, man er træt. I dag skal jeg over mig. Gå væk! Vi skal hoppe over en skrål! Hvad fuck laver du? Jeg blev overfaldet. Hej, Asta. High five. Au, for helvede. What's up, guys? Google. Au, mit hoved. Hvad laver du, Lars? Hvad laver du, Ludvig? Hvorhen? Jeg kom til at falde. Det gør meget ondt. Pas på de der firkantede huller. Lars! Pas på de firkantede huller. De gjorde så, jeg kom til skade. Jo, prøv, Lars. Lars, prøv de firkantede. Lars, prøv de firkantede huller. Hvad? Prøv de firkantede huller. Den der! De er meget farlige. Se, de er også svære at kravle op af.
Jamen, det er sgu det. Det er livsfarligt. Jeg faldt ned igen, dem, og så sagde jeg... Men prøv at se her. Hej, Lars. Hej, Torben. Hvad laver du? Hvad laver du? Hej med dig. Hvad hedder du? Hej. Hej, Aske. Det er dig. Du er mærkelig, Aske. Aske, gå væk. Du er farlig. Nu skal jeg hoppe over en skrant. Pig på. Mig også.